Nej. Nej. Nu kører vi. Hallo! Vi stille ned mod biblioteket. Følg Emil i næste afsnit. Vi sniger ned mod biblioteket. Ja. Hvad er det for en bil? Emil. Lige så stille og roligt. Helt uopdaget. Watch out. Hvad er det hen på bordet? Hvad fanden? Okay, nice lavet. Hvem har lavet det her? Du bare skubbe bag du. Hvad fanden det der? Åh. Stor blok, den mangler. Det skulle være her. Men det skulle godt lavet. Så fik vi lige filmet hele skolen bare i et hug. Ej, fanden. Yes, vi går nu. Jeg skal slet ikke bekymre dig om. Hvad har vi ellers? Luk op. Det gør bare filmen. Ja. Er der nogen der herinde? Tror du, vi kan få den ind under dør? Hvad? Tror du, vi kan komme ind under det? Ja, Kasper så! Ej, det kan den Nej. ikke. Der, men vi lukker kan. Ej, Kasper. Vi er lige ved det her. Find Ulsted. Hey, Ulsted! Ulsted, må det komme? Ulsted er sikkert. Hey, hvordan man gør det? Hun er sådan en vækker. Vil du også være med? Vil I se noget sjovt? Prøv lige at holde det. Jeg spiser hårdt. Det ser ikke godt ud, det der. Det ser ikke ret godt ud, nej. Så stop nu.